Goddag YouTube. Jeg er lige hurtigt tilbage med en lille kort video, som skal omhandle de her US 2656 VT batterier fra Sony. Og det drejer sig om en, jeg ved ikke om man kan kalde det en fabrikationsfejl, men i hvert fald så jeg oplevede det, at jeg havde bestilt 4 helt nye batterier fra Vape4U.dk og modtager dem, og de er pakket ind i folie. Og så er der så en lille sort krans på. Det er der så ikke på mit, og det skal der så lige komme en forklaring på. Jeg smed samtlige batterier i opladeren, lige snart de kom med posten, fordi der skulle bare noget strøm på, så jeg kunne teste dem af. Og det viste sig så, at 2 af dem, de ville ikke lade. Jeg tænkte, det var satans. Så jeg stod og prøvede at tweak dem lidt i laderen, og der skete røvnøgler, og der var heller ikke noget liv, når jeg smed dem i min mods eller noget som helst. Så jeg skriver til ejeren, at de her batterier, de er defekte, og hvor kan jeg sætte dem tilbage, og Per Falsen er hurtigt til at sige, jamen selvfølgelig kan du det, der er ikke noget problem med det, du sætter dem bare tilbage. Og jeg er lidt en dårlig rad, så det har jeg sgu ikke lige fået gjort, men lidt ved tilfælde, så er en af dem, der virker, falder kappen af. Og når den falder af, den sorte kappe, jeg snakker om, så ned under den pol, der er på, der sidder sådan en lille pol ovenpå den sorte også. Og der har man lavet en lille anordning, hvor man har løjet eller svejset en lille tråd, der sidder på den her pol, og som sidder og forbinder til den anden pol, der sidder op over, som er forbundet med den sorte kappe, som man lige vil ud over. Hvis man piller den af, hvis du først har et US 2656 batteri, der ikke virker, så kan man sige, så er skaden sket, og så sker der ikke noget ved at prøve. Skulle det være, at du har et batteri, der ikke vil lade, så hiv lige kappen af, og så tager du en spidsstang, og lige river det sidste af den der stykke metal, der sidder og forbinder dem imellem. Og så vil jeg næsten med garanti ved med, at de batterier fungerer igen. Lille fif. I stedet for at smide batterierne ud til 105 kroner eller 100 kroner, meget nu giver for dem, så prøv lige det der, inden I kaster med skraldespanden. Det er sgu også penge i et langt løb. Det virkede for mig, og jeg gik hjem og rev toppen af de andre der ikke har ville lade, og der mirakuløst nok, så lavede de sgu, og de fyrer bare, og der har ikke været problemer med dem siden. Så jeg ved ikke, om det er en fabrikationsfejl fra Sonys side, men i hvert fald så forbinder de, og nu skyder de, som de skal. Så det var bare en lille fif, og så håber jeg, I kan bruge det. Ja, det var alt for mig. Op med dampen, og så have en pissegod lørdag. Det er ikke lørdag, hvad fanden snakker om. Det er kun onsdag. Kan jeg have en pissegod onsdag, mand. Det er ikke sådan at have ferie. Op med dampen.